Sofie Amalie, og jeg er formand for Borgerlig Ungdomsgruppe. Borgerlig Ungdomshusgruppe. Ja, som vi kan sige, så ligger det lige bag ved os, og vi håber snart at kunne komme ind i det. Bookinggruppen holder møde hver onsdag kl. 18 her i huset bagerst. Vi mødte derfor op den 29. juli. I håber om at komme ind i huset, så vi får lov til at fremlægge vores sag. Ja, til bookinggruppen, ja. Netop. Ja. Da vi møder op til huset, der er der låst, alle steder er der helt slukket derinde. Vi henvender os derfor til en stor gruppe unge autonome, der sad om bagerst over ved træerne, og spurgte, om de vidste, hvor det her bookingmøde det skulle foregå. De meddeler så, at vi ikke har adgang til bookingmøde, og at de ikke ønsker, at vi får adgang til huset. Det viser sig også, at der var en af dem fra dødsmaskinen Booking til stede, altså en af dem, som leder op i huset. Han var godt bekendt med afgørelsen. Han var faktisk godt bekendt med den afgørelse, der var kommet, og alligevel så blev vi afvist.